Så byder vi velkommen ind til endnu en omgang af Øvens Hjørne, og vi har fået i dag besøg af Jens Skovby, som er redaktør på, undskyld, chefredaktør på Stiftstidende. Hvordan blev du egentlig i dag? Det er et års tid siden efterhånden. Jeg har jo været så uopfindsom, så jeg har været på Aarhus Stiftstidende altid, lige siden jeg var uddannet i 1996. Så har jeg været, først var jeg sportsjournalist, så blev jeg sportsredaktør, så redaktionschef, og så hende, der var chefredaktør før mig, der hed Ture Fennefoss, hun fik et job i Nordjylland, og så, blev jeg tilbudt job, og det har jeg altid synes det kunne være rigtig spændende at få lov at være, stå i spidsen for byens avis, så den her gang skulle jeg ikke bruge så lang tid, så jeg får besluttet mig for at sige, ja, det vil jeg rigtig gerne. Nu skal første del handle lidt om sport, og jeg ved, du er en inkarneret AGF-tilhænger, AGF-følger. Hvordan er det, at de ser, at de spiller nede i første division i øjeblikket, og de ser lidt, ikke lige ud til at komme op i Superligaen i første omgang? Ja, og følger AGF, hvis man følger AGF tæt, så er det sådan lidt, så skal man være sådan lidt halv masochistisk, fordi jeg har fulgt dem siden, noget selv at spille derinde, da jeg var meget yngre, for mange, mange år siden, helt andet år tusind jo. Men ellers har jeg fulgt dem siden 96, ikke? Og faktisk lige siden 96 har de ikke vundet noget. Så der er nogen, der er ved at regne sig frem til, det kan være, det er mig, der har jinxet dem, så det er simpelthen min skyld, de ikke har vundet noget. Men det er træls. Det er træls, at landets næststørste by ikke kan have et hold i den bedste række, sådan på permanent basis. Der er et eller andet helt galt i, at næststørste by, med afstand den næststørste by, ikke kan have et fodboldhold i toppen. At det skal være byer som Silkeborg og Esbjerg og Herning og Randers, kunne hjælpe mig. Randers, der ligger i Superligaen, mens Aarhus ligger nede i første division. Det er jo en ynk. Så det er træls. Men der er ikke noget at sige, de har jo selv spillet sig derned. Nu skal de også spille sig op. Du tror så ikke, de rykker op. Det tror jeg nu nok, de gør. Der er heldigvis kun 6 springer op til oprykning, og det kan de sagtens nå hen i løbet af foråret, hvis de tager sig sammen. Men det er klart, de skal spille bedre, end de har gjort indtil nu, fordi det har ikke været ret godt der. Har du så også fulgt noget med i Champions League, og har du synes der har været nogle overraskelser i Champions League? Ja, det følger jeg også med. Jeg har jo også en søn, der er rigtig meget fodboldinteresseret, så vi ser jo alle Champions League-fodbold, vi er kommet ned henad. Og der er der helt sikkert nogle overraskelser. Altså, udover at vi hjemme hos os holder med AGF, så holder vi også med Manchester United. Og det er jo også helt forfærdeligt i år. De er jo ikke engang med i Champions League. Det synes jeg var lidt overraskende, at de ikke formåede at kvalificere sig til det, fordi et er, at de ikke kunne vinde mesterskabet, men at de var så ringe, at de ikke engang kom i Champions League, det gjorde ondt også på det punkt. Så det kører ikke rigtigt for os derhjemme. Men Champions League, ja, jeg synes, det er rigtig sjovt. Nu så jeg Liverpool røg ud i går. Når man så, hvor gode de var sidste år, så havde jeg egentlig også forventet, at de kunne præstere at gå videre for puljen, fordi så god var puljen ikke. Men de er skuffet negativt. Så synes jeg faktisk, at Malmø har gjort det overraskende godt. Jeg synes, jeg er lidt overrasket over Juventus, jeg har så store problemer. Og så bliver jeg til stadighed overrasket over Manchester City, er så ringe, når de er i Champions League. De gør det fremragende i England, hver gang de kommer ud og spiller i Europa. Jeg ved godt, de er gode puljer og alt det der, men så flopper de hver gang. Det forstår jeg simpelthen ikke. Men det er god fodbold, og det er, når man er vant til at se Superliga, og nu er jeg så i øjeblik vant til at se første division, så kan man bare se, at det foregår på så meget højere niveau, og det går så meget mere hurtigt, at der kan man godt forstå, hvorfor de danske hold er svært ved at være med. Vi har måske en lille jordisk chance for, at OB de stadigvæk kan gå videre i Jubilee, men det kræver selvfølgelig, at de får uafgjort på torsdag. Hvordan tror du, chancen er for, at OB de kan spille europæisk efter julefagten? Det tror jeg faktisk godt, de kan. Det er ikke nogen let kamp, de har, og skulle lige uafgjort, er der lidt en opgave eller en udfordring for dem. Men jeg synes, at OB, jeg må sige, jeg har nogle nordjyske venner, det er godt, jeg er ikke sikker på, at de ser det her, det håber vi ikke. Fordi jeg må sige, at jeg er voldsomt imponeret over dem. Jeg synes, det er vildt, hvad flot, hvad de har præsteret. Altså, det er jo ikke mere end 2 år siden, de ved at rykke ud, hvor de beredte de absolut aller sidste spillerunde, hvor de egentlig var rykket ned, indtil der blev scoret et mål mod Randers. Ellers var de faktisk rykket ud. Og det tager i betragtning, så synes jeg, det er sindssygt, det de har præsteret. Og de har gjort det primært med hjælp af egne producerede spillere, altså spillere af egen avl. Det er vanvittigt flot. Så kan de spille europæisk også efter jul, så må man bare tage hatten af for dem og sige, så er det sgu flot klart. Nu er der så også noget håndboldturnering i øjeblikket. Følger du så også med i det? Det følger jeg så også med i. Nu er det jo kvindehåndbold, og det synes jeg er knap så spændende, som når det er herrene, men det gør vi da. Vi så der kampen i går også. Den var så ikke så god jo, men de fik dog så selv det point med. Og ja, sådan er det jo, at kvindehåndbold ligger jo i en måned, hvor der ellers ikke sker noget overhovedet.
Og det er jo godt for den her VM-slutrunde, så er alt fokus på det. Og det er jo imponerende, så mange tilskuere, de kan træffe. Man bare sagt, de trækker jo flere, end når fodboldlandshold spiller. Forstår du, hvem der kan? Men det gør de altså. Og jeg ser det også med stor fornøjelse. Premier League er jo nok en af de eneste turneringer, som ikke holder stille her i julehalvåret. Hvorfor tror du egentlig, at de ikke gør det? Og skal du se nogle af de kampe, der bliver spillet? Det er sådan noget med traditioner. De har altid spillet i England. Så skal du også sige, at vinteren den er jo ikke nær så voldsom derovre, som den er herovre jo. Så det kan godt blive koldt derovre, men de får ikke de der enorme mængder sne og de der lange kuldeperioder, som vi har. Så derfor kan det fysisk lade sig gøre at spille der. Men det har meget med tradition at gøre. De engelske tilskuere, de elsker at gå til fodbold mellem jul og nytår. Og for os sportsfreaks, der er det jo en fornøjelse, fordi så har vi da et eller andet, vi kan følge med i. Og det kan vi jo med de engelske kampe der. Og jeg kan være, du kan være stensikker på, at når Manchester United spiller, og det gør de jo heldigvis tit, så sidder vi også og kigger på dem, og det gør vi også, når Smølle fra Chelsea gør, og Liverpool gør, så håber vi, de taber, og så kan vi mors lidt over det. Så byder vi så velkommen til anden del, som så ikke skal handle så meget om sport, men som alt muligt andet, fordi nu må jeg jo gå ud fra, at når man er chefredaktør for en stor avis som Aarhus Stiftstidende, så tænker man også på andre ting end sport. Det er helt sikkert. Sporten har fyldt rigtig meget af mit liv i rigtig mange år. Men nu er det også alt muligt andet end sport. Men det synes jeg kun er sjovt. Jeg plejer jo gerne at sige, at jeg har en holdning til det hele. Så Aarhus er en kæmpe stor by, hvor der heldigvis foregår rigtig mange spændende ting. Så der er nok at snakke om. Hvad er din mening om, at handicappede de laver medier? Jeg synes, det er fint. Jeg har selv en nevø, der er autist. Og jeg synes, I gør det rigtig godt. Jeg synes, I er brandgode til det. Og I har sådan en dejlig, ligefrem måde at gøre det på. I tænker ikke så meget over målgrupper og alt muligt andet. I gør det, I synes, I stiller de spørgsmål, der lige falder ind, og det, I synes, er interessant for jer. Det synes jeg er rigtig, rigtig fint. Hvad synes du om, at vi var nomineret til årets handicappris? Det synes jeg var rigtig flot. Og nu ved jeg, at Jesper fandt, at jeg fik den, og det synes jeg var fortjent. Men jeg synes bestemt også, at I godt kunne have fortjent at få den. Fordi det arbejde, I gør, det er super fint. Men hvad synes du så om, at Aarhus de skal være kulturby i 2017? Det glæder jeg mig meget til. Det er en kæmpe udfordring. Og nu er der jo rigtig mange, der har været efter 2017. Sikkert så jeg har sagt, hvad sker der egentlig? Altså, vi nærmer os jo snart 2017, og skulle vi ikke snart vide lidt om, hvad fanden der skal foregå? Men jeg er sikker på, at når vi når frem til 17, så bliver det et fantastisk år, hvor dem, der godt kan lide kultur, de får rigtig, rigtig mange fine oplevelser. Kommer I til at dække det på jeres avis? Kommer I til at dække den her begivenhed? Det gør vi helt sikkert, fordi det er jo det bliver den største begivenhed, som jeg kan ikke huske, når vi sidst har haft så stor en kulturbegivenhed i Danmark. Ja, det havde vi jo da, det var i København. Men det er jo en kæmpe begivenhed, ikke kun i Aarhus, men for hele vores region. Og det bliver noget, altså man kan se, hvad den Sculptures by the Sea for eksempel har gjort ved de der sommeruger. Folk de kommer jo valgfarten ned for at se de her fine kunstværker. Og det her bliver jo sådan set bare Sculptures by the Sea i et helt år. Det bliver en fantastisk oplevelse. Jeg er sikker på, at der vil være rigtig, rigtig mange, som vil komme til at opleve noget kunst og kultur, som de ellers ikke havde tænkt sig at se, men som de nu vil komme til at opleve og sige, det var sgu egentlig fedt, det vil jeg prøve igen. Nu har der faktisk også været to forskellige sandskulpturfestivaler i år. Først på Tankroller, lige i øjeblikket er der faktisk en nede ved Musikhuset. Hvorfor har I valgt at lave to af dem, og ikke bare en? Ja, altså jeg tror, hvis man skal valge grov, så tror jeg, det er fordi, de har set, at de kan tjene lidt penge på også at gøre det her i julen. Men jeg synes, det er fantastisk, hvad de kan præstere. Altså hvad de kan bygge i sand. Når jeg nu tænker på, at jeg har siddet nede på stranden med en bødt med sand i, og prøvet at se, om jeg kunne bygge et sandslot med mine børn. Det er aldrig blevet ret godt. Det her det er jo fuldstændig vanvittigt. De kan jo bygge, hvad det skal være i sand. Jeg ved godt, det er noget lidt andet sand, end det vi andre går rundt og bygger med nede ved stranden. Men det er dog fantastisk, hvad de kan få ud af det. Jeg er vildt imponeret over det, de kan lave. Nu nærmer vi os jo en digitaliseringsside. Nu nåede du lige sådan, inden vi gik på her, og se, vi har faktisk lavet en undersøgelse, hvor vi har jo belyst problemet. Og vi har jo også fået startet en IT-café op for handicappet. Hvad synes du om sådan nogle ting? Jeg synes, det er rigtig, rigtig fint. Der er det, man kan sige, med vores samfund i dag. Så er min forældres generation, dem der er sådan midt i fra 70'erne opad. De er jo virkelig ved at blive kørt agterud. Altså, når man ser, hvad mine børn kan på med computer, så ser hvad de kan, så er det jo, der er jo en verdens forskel.
Og det gælder selvfølgelig også, der vil også være nogle handicappede, der har svært ved det her. Og efterhånden, som det digitale kommer til at fylde mere og mere, så det er jo bare vanskeligt. Hvis ikke man er født med det, som ja, børn i dag er jo født med, de har nærmest fået en iPad i hånden. Altså, jeg har en lille nevø, som er 5 år gammel, han skulle sidde og kigge i familiealbum derhjemme med billeder af sin far, da han var ung. Ikke? Og han sidder og bladrer i fotoalbum, og så ser han godt sådan her på billederne. Fordi han er vant til, når man ser et billede på en iPad, så kan man lige trykke på det, ikke? Så bliver det stort. Og selvom han sad med fysiske billeder i hånden, så han var altså ikke vant til det, han skulle aldrig se, for hvad fanden det er for noget, man plejer at kunne gøre dem store, hvad er det for noget? Det virker jo ikke, det lort her. Det er bare et sjovt billede på, at børn i dag, de bliver vokser bare op med elektronikken og hele den her digitalisering på en helt anden måde, end alle vi andre har gjort. Og det gælder både de ældre, det gælder selvfølgelig også handicap, det gælder også nogen som mig. Jeg er også elendig til den der del af butikken, altså... Jeg kan finde ud af at tænde den, og så kan jeg finde ud af at skrive lidt på den, men når man ser på, hvad bare mine børn kan, så er jeg jo sindssygt imponeret over alle de muligheder, der er i det, og som jeg ikke kan finde ud af at bruge. Og derfor synes jeg, jamen altså, al den hjælp, man kan lave på sådan nogle områder, det er fremragende. Nu kan man jo også sige, at der har været meget bladdød. Har I ikke været bange for sådan noget? Altså, at udgive aviser, det er en kamp. Hvis man gerne vil lave noget af, så er det nok ikke lige starten af avis, man skal. Vi er jo virkelig udfordret, og det er jo selvfølgelig af den her, ja, blandt andet af internettet, og hele den her digitalisering, der sker alle steder. Folk, de synes bare, rigtig mange synes det der, man sidder og bladrer i en avis. Det gider de ikke, det er håbløst gammeldags. De vil hellere sidde og følge med på deres iPads, eller deres telefon, eller deres computer. Så det er en kæmpe udfordring. Men jeg mener jo stadigvæk, det skal jeg selvfølgelig også helst sige, men jeg mener, stadigvæk, at aviserne har en berettigelse og virkelig kan noget, som computerne ikke kan. Vores opgave er, at vi skal blive meget bedre til at fortælle, hvad er det lige, aviserne kan, som computerne ikke kan. Og jeg synes heldigvis stadigvæk, der er rigtig mange ting. Så vi kan overskue sidste år, det kommer vi også til at gøre i år. Så det er ikke sådan, at vi render rundt og er bange for at dø. Men vi kan jo godt se, at det er jo ikke fordi, der om 50 år, så er der helt sikkert ikke så mange aviser, som der er i dag. Men altså, en by af Aarhus' størrelse med så mange indbyggere, de skal have en avis, og det har de heldigvis også, og det vil de også have de næste mange år, det er helt sikkert. Hvad laver du din fritid, hvis du overhovedet har en fritid? Jamen, det har jeg da heldigvis lidt. Ikke så meget, som jeg har haft tidligere, men jeg har da heldigvis lidt fritid nu. Så spiller jeg lidt golf. Jeg har jo som sagt spillet fodbold en gang selv, men nu er jeg ved at blive så gammel og så tyk, så det begynder at blive bøvlet. I hvert fald følge med de unge drenge længere. Jeg spiller gerne fodbold sådan på sådan en C4-hyggeplan. Og så spiller jeg som sagt golf. Og hvis der så derudover noget fritid tilbage, så har jeg jo en søn, der spiller både fodbold og håndbold. Og det vil jeg gerne ud at se. Og også gerne hjælpe med at træne hans fodboldhold lidt en gang imellem, når tiden tillader det. Så som nok hører, så er det rigtig, rigtig meget funderet omkring sport, min fritid. Den smule er det. Du stiller også op til for eksempel fodbold med Hobart eller noget? Det gør jeg. Det ser jeg ikke så meget som fritid, som min arbejdstid. Fordi det er jo selv også har lidt med mit arbejde at gøre. Men det gør jeg gerne. Sådan diskussionsprogram er altid sjov. Og når man ved, hvor meget AGF fylder for mange folk. Altså senest i dag, der har jeg måttet svare på en mail fra en meget, meget vred mand, der synes, at jeg jo kun var ude på at lukke AGF og ikke ville den det noget godt. Og der kan man også kun forklare dem, at der er ikke noget, der er længere for sandheden. Det bedste, der kan ske for mig og min avis, det var, hvis AGF de vandt det danske mesterskab. Det gør de ikke lige i morgen, men jeg er stadigvæk så naiv, at jeg tror på, at det skal nok lykkes. Om de lige vinder DM de næste par år, det tvivler jeg på, men de skal nok komme tilbage til toppen af dansk fodbold, fordi selvfølgelig skal AGF være der, det er der, de hører hjemme. Og her til sidst, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Det var godt nok. Det var lidt af et spørgsmål at slutte af med. Mit allerstørste ønske i verden. Ja, den er svær, fordi det kommer også lidt på, om det sådan er på et personligt plan. Så kunne jeg jo ønske, at alle dem, jeg holder af, de blev ved med at have det godt, alle tid, jeg skulle være her. Men altså, kunne man sørge for, at der var lidt mindre ufred i verden, så gjorde det jo heller ikke noget. Der er jo rigtig, rigtig mange steder, hvor der stadigvæk er konflikter og krig og nød og elendighed. Bare se, hvor mange der føler, det er nødvendigt at flygte herop til os, fordi de bor et sted, hvor de er i fare for at blive slået ihjel. Så kunne man, det lyder sådan lidt floskelagtigt, det ved jeg godt, men kunne man da ønske, at der var lidt mere fred rundt omkring i verden, så ville det da være dejligt herop til juletid. Det gjorde sådan set ikke noget. Så kan du skaffe det, så ville det være skønt. Men det vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kom. Ja, selv tak.